Det her det er masser af Jakobs syges projekt med at slippe en toiletrulle op fra rigtig høje meter. Vi gør det via en Lego-klods, som lukker og åbner sig, så den prøver automatisk slippe. Han vil vise nogle skills. Ja, totalt meget. Lille plet, I kan se heroppe. Skal du højere op? Og det falder til en rulle, når det virker! Sygt! Fuck, det er cool! Nej, det er fedt! Fuck, det er sygt, Jalle! Ja. Åh, det er sygt! Skal du ned? Hænger i træet. Total crime ride-agtig.